Jeg tænker på, at det skulle vi jo helst kunne nå alle sammen og blive rystet sammen alle sammen, og det skulle jeg ikke kunne se, at der kunne være nogen til hindring for. Altså, det blev i hvert fald lidt mig, der kom til at stå i vejen for sammenholdets skyld da. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Efter Ulla Kølle Hansen blev valgt som spidskandidat for Venstre på Langeland i marts, har der været uro i partiet. Forleden forlod 4 medlemmer Venstre for at blive løsgængere. Nu har jeg fået besøg her ved morgenbordet af Ulla Kølle Hansen. Man fristes til at sige last man standing. Hvad er det, der sker hos Venstre for tiden? Ja, det er et godt spørgsmål. Det, som du selv siger, der er jo 4, der har forladt partiet, som har valgt at blive løsgængere. Og det fik jeg en meddelelse om i mandags. Jeg skal lige sige, at præmissen for interviewet er jo ikke, at det er et debatprogram. I får masser af mulighed, jeg er sikker på, for at debattere med hinanden senere. Grunden til, at jeg valgte at invitere dig alene, er, fordi jeg tror, jeg på den måde kan finde lidt mere ud af, hvad pokker det er, der egentlig er gået for sig. Der var jo kampvalg tilbage i marts, og der var det, du har en baggrund som fiskeskipper på Bagenkop, og så var det en erhvervsmand, du stillede op imod. Og dengang, der gjorde du opmærksom på, hvad du gerne ville stå for, og det var en, kan man sige, mere kompromissøgende, midtersøgende linje, ikke? Jo, altså, jeg fortalte jo bare, som jeg så det politiske billede. Jeg tænker på, at det er 15 kommunalbestyrelsesmedlemmer på Langeland, og det synes jeg, det skylder vi sådan set borgerne, at vi skulle kunne blive enige om de fleste punkter i fællesskab og fordragelighed, og det er bare sådan den linje, jeg godt kunne tænke mig at føre videre. Du er formand for Ældre- og Sundhedsudvalget, og så er du med i Økonomiudvalget. Og det vil sige, at du sidder på nogle af de tunge ting og noget, hvor der virkelig er mange, mange penge, der skal investeres her i disse år. Det er rigtigt. Er det også derfor, at du måske har en holdning, der hedder, at det nytter ikke noget med de der små, knebne flertal i sådan en lille kommune, det her med, at vi skal i virkeligheden kunne enes om tingene, så vi kan gå i samme retning også mere end en valgperiode? Jamen, jeg synes så, at i forhold til, at både for borgernes skyld og for de ansatte skyld og for vores allesammens skyld, så skal vi helst have så mange beslutninger i fællesskab som muligt. Og det synes jeg, det giver det bedste fundament for at drive sådan en lille kommune som Langeland. Det burde faktisk være det styrken i det, i forhold til, det burde jo, man kunne snakke sig til ret om tingene, i stedet for, at det skulle være de her 7-8 afstemninger, som man så tit har hørt om. Det er bare den linje, jeg egentlig godt står for at sige, så må vi hellere prøve lidt mere tid på de enkelte ting, og få talt os lidt mere til rette. Men hvad sker der lige nu, altså sådan rent praktisk i Venstre, efter de 4 er blevet løsgængere? Det skal det handle om lige efter. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Her til morgen har jeg spidskandidat hos Venstre på Langeland i studiet, i øvrigt også fiskeskipper Ulrik Kølle Hansen. Hvordan går det med fiskeriet? Ja, det går ikke særlig godt, det må vi sige. Der er store restriktioner, og så derfor kan vi sige, at det er også ned ad bakke. Det er også ned ad bakke. Det er jo ikke alle, der sådan ved, hvordan det er, man egentlig bliver lokalpolitiker, for det er jo ikke sådan noget med, at man bare lige skriver sig på en liste, og så er man stillet op. Du har været til valg 3 gange, før du ender med at blive spidskandidat, og det er måske det, hvis man ikke går så meget politik, det der med, at det er jo mange års indsats, der kulminerer, når man lærer jer politikere at kende, så er det ikke, fordi I er kommet ind med 4-toget, så er det, fordi I arbejdede mange år på det. Det her med at blive spidskandidat, hvad betyder det for dig? Jamen, det er rigtigt. Altså, jeg har jo siddet i kommunalbestyrelsen i 10 år, og jeg har jo stillet op til spidskandidaturet 3 gange. De første 2 gange, der tabte jeg først til Jan Ole Jacobsen, og så til Peter Hansen. Og så her 3. gang, der var jeg så heldig at vinde, og ja, så er jeg alligevel tabt. Hvad nu? Altså, hvad rent praktisk? Altså, I har 4 medlemmer, altså Brian Dalgaard, Jesper Skovhus, Carina Jørgensen og Peter Hansen, der har valgt at blive løsgænger. Altså, hvad rent lavpraktisk? Altså, hvordan sidder I, når I skal holde kommunalbestyrelsesmøder? Jamen, jeg tænker godt på, lige netop det sker den helt store forandring i det. Altså, jeg ser jo normalt ved siden af Carina, og det tænker jeg, at det bliver jeg ved med. Altså, det ændrer jeg det. Nej. Men der er jo også det der personlige, altså der er jo selvfølgelig det her med, at politikken skal køre, og Venstre skal nu skal I snart have bestyrelsesmøde, men der er også det med, altså det er jo, altså Langeland er jo sådan en lille ø, man møder hinanden hele tiden. Jamen det er rigtigt, og det skal man jo kunne tåle, når man stiller op til politik, så er det selvfølgelig, nogle gange vender man et valg, og andre gange taber jeg, og synes en til, at ved de første 2 gange, der tabte jeg, og der synes jeg en til, at der har jeg jo indrettet mig efter de forhold, der nogle gange kunne komme, og ligesom når og øvnede de chancer, nu har jeg vågen til at drive politikken via, og så var jeg jo så heldig at vinde valget 3 gange, og der tænkte jeg på, okay, så nu skal vi jo så i gang og forberede hen mod næste valg, og så sker der sådan lige alt muligt andet. Jeg kan ikke lide, at man tænker på, at kan det være noget personligt? Altså, fordi det virker jo sådan ret mærkeligt, at du er gået til valg på en linje, den linje forfølger du,
og så er der alligevel nogen, der hopper fra. Ja, jeg ved det som sagt ikke. Det skal du jo spørge de andre af. Ja, altså, ja. Jeg synes måske, i forhold til de udfordringer, Langeland Kommune har, ikke specielt, altså specielt på ældreområdet, som jeg selv er formand for. Jeg synes, det er jo det, jeg havde regnet med, at jeg skulle have brugt kræfterne nu her, ikke? Så jeg har ikke lige set det her komme. Og vi skal tale lidt videre om både, hvad du skal bruge dine kræfter på, men også det her med, hvordan fremtiden ser ud. Lige efter god musik fra Down Under, det her The Kid LAROI. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Her til morgen har jeg besøg studiet af Ulrik Kødde Hansen, der er spidskandidat for Venstre på Langeland. Og i øvrigt jo, altså også fiskeskipper fra Bagenkop. Noget af det, der er så fascinerende ved Bagenkop, og grunden til, at man kalder dem gallerne, der når så langt, det er, i forholdsvis få mennesker kan udrette så meget. Det er jo det der med, har jeg hørt, at der er ikke så meget palaver. Og hvis der er en, der siger, nu går vi den her vej, så er der ikke nogen, der siger, hvorfor ikke den anden vej? Hvorfor er den ikke farvet? Hvorfor skal den ikke være rund? Er det også det, du godt kunne ønske, der var lidt mere i politik på Langeland? Ja, altså... Det tænker jeg faktisk er, altså det er i hvert fald en af de forskelle, det synes jeg, det giver sig udslagsgivende i hvert fald i forhold til det med fællesskabet i Bagenkop. Når fællesskabsparken, som man er ved at lave, det er jo et rigtig godt eksempel, hvor der er nogen, der får en idé, ikke? Og så arbejder man bare videre med det. Og der diskuterer man lidt de her små ting. Det tænker jeg, når man, der er nogen, der siger, så går man den vej, så går man den vej. Og det skal altså bare nok være evig eneste weekend. Det er helt vildt. Men... hvordan får man det? Altså, jeg er 15 medlemmer af Langelands kommunalbestyrelse. Der er dig og så nu fire tidligere venstre folk. Hvordan får man, I sidder på en tredjedel af det, hvordan får man det samlet? Altså, det er jo to valgperioder siden, at de var borgmesterbærende parti. Ja, det er rigtigt. Det skal man selvfølgelig bruge nogle kræfter på, og det skal man jo prøve tiden på at snakke med hinanden. Man skal prøve tiden på at tale sig til rette, og hellere give sagerne en ekstra gang i uvalgene, som og bare køre dem direkte i kommunalbestyrelsen. Så jeg synes, så skal man selvfølgelig sørge for, at sagerne er så belyst som muligt, så man kan træffe... Så du siger, det er også det politiske håndværk med ikke at lave indstillingen for udvalget, før man er helt færdig med den i udvalget? Ja, det tænker jeg. Det er en af grundtankerne i det, i hvert fald det, at man får snakket sig rigtig godt til rette, før man næsten indstiller til kommunalbestyrelsen. Der er jo rigeligt at tage fat på Langeland. En af de sager, som vi har omtalt meget, er jo hele historien om Nordskolen. Noget, der også måske har været med til at rykke det politiske billede en lille smule på Langeland. Det er jo næste år i november, der er kommunalvalg. Det er halvandet år væk. Det er altså ret snart i den sammenhæng. Kan I nå at blive rystet sammen og finde en fælles retning? Det tænker jeg. Jeg tænker på, at det skulle vi jo helst kunne nå alle sammen og blive rystet sammen alle sammen, og det skulle jeg ikke kunne se, at der kunne være nogen til hindring for. Altså, det blev i hvert fald lidt mig, der kom til at stå i vejen for sammenholdets skyld da. Så hvis de ringer, nogle af dem, der forladt, ringer eller sender en sms og byder på kaffe eller en bajer, hvad siger du så? Ja, så er jeg selvfølgelig klar til at tage en snak, og det er sådan, jeg skruer sammen, og det jeg står på mål for, det bliver jeg ved med at gøre. Ulrik Kølle Hansen, lokalpolitiker på Langeland og altså spidskandidat for Venstre. Jeg er meget glad for, at du sagde ja tak til at kigge forbi, så vi kunne få din version af, hvad der er sket. Velbekomme. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.